Hej og velkommen til. I dag der er vi ude efter havbars på den jyske vestkyst. Vi starter med sådan lidt at gå og affiske høfterne herude, men vi har en lille drøm om, at vi lidt senere skal ud i noget flydering, hvor vi måske kan få en havbars på fluestangen. Der er stadig den anden sted. Øj, ja. Den er stor. Sindssygt så stærk i det her. Det er bonanza havbars. Det er en seriøst fisker, og nu har jeg havbars på dem. Det er det mest sindssyge, jeg har det her. Fuck en havbars, mand, på flu. Det er største, jeg har fanget. Der var spændt op på klasse 8. Det er fuldstændig sindssygt, det her. I dag er vi så taget ud efter havbars på den nordjyske vestkyst, hvor vi forhåbentlig kan fange nogle havbars og måske nogle rigtig store havbars. Der går store fisk herude. Men vi starter med sådan lidt at gå og affiske høfterne herude med noget jigs og sådan lidt, hvor vi står på stenene, hvor vi forhåbentlig kan fange nogle fisk, men vi har en lille drøm om, at vi lidt senere skal ud i noget flydering, eller måske i morgen skal ud i noget flydering, hvor vi måske kan få en havbars på fluestangen. Det kunne i hvert fald være rigtig sejt. Ja. Det fandme var så svært. Så var der endelig en basse der, en lille en. Jeg har fisket noget tid uden at fange noget, men så tog den her helt inde under stenene, så det er perfekt. Det er for eksempel sådan nogle wobbler her, vi fisker med, som fisker rigtig godt, med sådan okay dyb ske på. Så de kommer godt ned derude, men stadig ikke alt for langt ned, så de sætter sig i sten og så videre. Så skal man være hurtig til at rive dem op, når de kommer ind helt ind til høften herinde, fordi der kan man sgu hurtigt få sådan en her sat. Men sådan en, der flyder lidt også, det er også rigtig giftigt, når man kommer helt ind til høften. Lige inden man river den op, så bare lige få den til at synke lidt, eller lige spænde hurtigt ind, så den synker lidt ned. Og så bare få den til at drive op lige ved siden af stenene. Det kan hurtigt give et hug. Jeg ved ikke, om vi lige rendte en stime eller et eller andet, men så var der bare fisk igen. 2 kast efter her. En lille en, men kan jo lige tage ud og kalde på dens mor. Og det var sjovt, det var lige som det har været sådan lidt østenvind og lidt for stille vejr til havbars, og så skiftede vinden over lidt ikke i helt stik vest, men i sydvest, så vinden den kommer lidt mere ind på, og vandet begynder at farve lidt mere op, og det plejer aldrig at være helt dumt til havbars. Sidst kan man mærke sådan en dunk, og så siger det bare dang lige pludselig, så får den ordentligt. Vi kan nogle gange også hugge et par gange på den, bare fordi de ikke bliver kroget. Der var en der. Så kan det være rigtig godt med sådan nogle jigs her, hvor man ligesom jigger dem ned langs bunden her, og så skal de helst være weedless, altså hvor krogen er gemt i avnen, for ikke at sætte sig i alle stenene. Det kan også være rigtig, rigtig effektivt, især til de lidt større fisk. Så. Den må være lidt bedre, den her. Lidt større end de andre i hvert fald. Øj, ja tak, den er fandme fin, den her. Den er sådan 50'er eller sådan noget. Ja, nu snakker vi fandme. Det var en bedre fisk, den her på en
50-55 stykker ned i den stil. Det er sgu i orden. Ikke helt for små børn at kravle rundt på sådan nogle sten her. De kan godt være lidt alglatte. Så man skal passe meget på, når man går rundt herude, og ikke oversat et eller andet, bare fordi man har en stor fisk. Man skal virkelig tænke sig om, og hvis man så skal ud på de glatte sten, så ned på numsen eller sådan noget, og så lige så stille kunne få kæmpet sig ud efter den. Der er ikke særlig mange havbars, der er så vigtigt, at man har lyst til at få en brækket arm eller noget værre. Endnu en fin en, og nu rejser den også finde først. Det er fornemt. Det er flot. Havbarsene, det er jo en fisk, som står tit helt nede ved bunden. Det er lidt forskelligt alt efter vand eller vejr, men normalt så står de nede mellem stenene, især sådan nogle steder her. Står de nede mellem stenene og trykker sig tit og venter på, at byttet kommer forbi, så de kan angribe det. Især de større fisk, de står nede mellem stenene. Og så når man lige ruller dem over deres hoveder, man skal ikke alt for hurtigt, men hvis man fisker med jig, så bare lige jig den over de sten der, man kan mærke stenene dernede. Og så nogle gange så siger der bare bang, og så kommer de ud fra stenene og smadrer jiggen. Så kaster man sådan set bare ud lige, lad den gå ned, til man kan mærke, at linen den rammer. Man skal helst fiske med rimelig tunge jigs, fordi der kan være strømmer ret dybt. Og så bare jig den lige så stille, og lige lade den synge ned igen, og så ellers bare jig den igen. Og så er det sådan set bare at vente på, at hugget det falder. Ja. Jeg tror faktisk, den er god. For helvede, hvordan får vi den ind? Hvordan fanden får vi nogensinde den ind? Skal vi ikke holde den derude, tror du? Omkring de 60 cm eller sådan noget. Det er slet ikke dumt. Flot fisk. I burned out like a wandering ember. I shone bright, then my journey was over. What I sought when I ran was back where I began. Så har vi så lige fået erhvervet os nogle flyderinge her, og nu tænker vi, at nu skal vi ud og se, om vi ikke kan få en på fluestang. Det har jeg i hvert fald ikke prøvet før, og det har Jeppe heller ikke rigtigt, så det kunne være rigtig sjovt, og vi har også en spindstang med, hvis nu det skulle være en helt umulig opgave at fange med flue, men det tror jeg sgu ikke. Så, der er fisk. Det er fisk. Det er fisk. Den er god. Holy shit. Den er fucking stor. Den er stor. Altså, som i rigtig stor. Det er sådan en... Det er sådan en 60, 70'er. Holy fuck, den er god.
Holy shit! Det må ikke røre den her. Det er en 60'er. Det er en 60'er for flue. What? Jeg tror, vi har kroget en halvgod fisk her. Første havbars, jeg sådan har fat i på fluestang. Det tror jeg ikke, det er en helt... Det er vist ikke en helt dum en. Det tror jeg ikke, det er noget, jeg kan brokke mig over. I hvert fald ikke. Holy shit. Holy shit. Holy shit. Holy shit. Fuck en havbars, man, på flue. Holy shit. Det er det største, jeg nogensinde har fanget. Vi skulle lige et hug, og det må man sige, det var et udmærket hug på fluestangen. Det er sgu en god fisk over de 60 cm. Min første havbars på flue. Det er fandme for sindssygt. Det er fandme for sindssygt. Hold da kæft, mand. Når vi ligger herude og fisker, så er det jo ikke fordi, at jeg som sådan har en helt stor erfaring med alle mulige grej, men jeg har valgt at gå med en 8 herude, fordi de kan være lidt voldsomme, de fisk der, og man kan også skulle fiske med nogle større fluer og sådan noget. Så en klasse 8-stang her, og så et passende hjul, der passer til, og så har jeg en synke 3-line på, fuld synke 3-line, og så har jeg bare valgt at putte sådan en almindelig sådan sådan polyliter, synke 6-7 eller sådan et eller andet. Altså noget voldsomt, når der kommer lidt ned, det er ikke altid nødvendigt. Jeg ved heller ikke, om det er nødvendigt nu, men det har i hvert fald virket indtil videre, kan man sige. Og så har jeg været i en sådan saltvands tropisk boks, fordi jeg ikke lige havde nogle fluer, så har jeg fundet sådan en baitfish-flue med en lidt for voldsom krog på, men det går nok lige den her gang. Som har lidt flash og sådan lidt i sig, og så lader jeg lige den synke et godt stykke ned, og så lægger jeg bare twitcher ned, så den går ned omkring bunden, og så tog den en god fisk jo lige den her. Så det virker åbenbart. Så det er lækkert. I wanna close my eyes and go back, play it in my mind. A movie of us two, yeah. We were happy at the time. Can't remember what it felt like. We used to be so strong. That picture perfect sky now and looks so gray and cold. We've been laying his. Ja, det er fisk. Det er fisk. Det er ikke helt lille. Det er sgu fint også. Så var der sgu lige en mere der. Fin fisk. Som gerne vil hjem. Nej, der var sgu en. Det der knaldhug, vi snakkede om. Solen den er lige gået ned, og det virker til at sætte lidt gang i det. Jeg har lige fået 2 her på 5 minutter på fluestangen, så det er sgu meget sjovt. Og I der igen. Det bliver ved. Vi skal fandme derude. Vi er lige, jeg ved ikke hvad, vi ved ikke helt hvad det er, men muligvis havbars, blitz, bonanza, et eller andet. Der er i hvert fald et eller andet, der jagter i overfladen herude. Vi ved ikke lige helt hvad det er, men det kunne vi godt tænke os at finde ud af, så vi prøver at sejle ud til det. Oj. Den er der stadig. Oj, ja. Den er stor. Den er stor. Wow.
Oj. Vi så en steamfisk, som jagede et stykke ude herude. Blev ved med at jage, eller en stor fisk blev ved med at jage. Jeg tager 3 kast her. Volley-polly lidt hurtigere, end jeg plejer at gøre. Bum, så sidder der en eller anden fisk, og vi har ikke nogen idé om, hvor stor den er, men den virker rimelig brutal. Ja, der er en steam herude, fordi jeg ligger her og fejrer den her, som virker til at være en rigtig god fisk. Og de jager også lidt længere ude nu. Og jeg tror, vi har ramt en steam af store bars muligvis. Den er bare ned mod bunden nu. Det er fandme en fin fisk, den der. Satan. Der var jeg spændt op på klasse 8. Det er fuldstændig sindssygt det her. Hvad var vi derude? Gør noget. Den er også god. Ja. Ej, det er fandme for sindssygt. Holy mother of a cow, den er stor. Holy shit. Vi opdagede noget blitz af en eller anden, nogle fisk, der var grove fisk, som jagtede et stykke ude fra revet af. Og vi tænkte sådan, shit, det bliver vi nødt til lige at komme ud og kigge lidt nærmere på. Så lige pludselig så var de inde foran os. Så kastede jeg min guldflue ud, kørte lidt volley-polly, lidt hurtigere end jeg plejer at gøre. Så det var bang. Fik jeg den her på 61 cm. Så det er jo ikke noget, man kan brokke sig over. Det er jo fantastisk. Hold kæft, det er sindssygt. Og den mest vanvittige fight. Det her det er det sejeste fiskeri nogensinde. Det er sådan noget tropisk noget. Oj. Vandet det er bare begyndt at koge nu. Og det er ikke sådan noget makrelkogning, altså det er rimelig halvseriøse fisk, der er jæger. Der, bare en der. Rimelig seriøst fisk, og nu har jeg havbars på igen. Det er fuldstændig sindssygt. Det er bonanza havbars. Det er det mest sindssyge, jeg har prøvet det her. Den virker også halvstor, den her. Det virker til, at det er nogle halvgrove fisk. Prøv at se med kage. De er fuldstændig sindssygt så stærke, de er. Altså, jeg prøver på at presse den her hårdt nu. Det er ikke noget med noget tv-fight eller noget, men de er så sindssygt. Nej! Det var fandme stor, den der. Men det er ikke sådan... I sådan noget her, der det gør det ikke så meget at miste en enkelt fisk, fordi jeg tror ikke, der går så lang tid, før vi får en igen. Der har jeg bare på fornemmelsen. Og måden jeg ligesom fisker de her bars på, det er ligesom at bare ligge og kaste lidt ud og lidt ligesom du vil afse en kystplads. Hvis man ved hvor revet ligger, så ligger man bare og kaster lidt ind over det. Kaster lidt vifte, lidt ud til alle sider og får afdækket hele revet. Og så lader han lige synke lidt, fordi havbarsen tit kan gå lidt ned. De kan også til tider gå højt op i vandsøjlen. Men tit så står det nede mellem stenene dernede og trykker sig lidt. Og så lader han synke lidt ned, fisker med noget rimelig synkelin her. Og så plejer jeg at tage en 3-4 strip, lige give en stop, lade fluen synke lidt ned, og så lige et par strip igen, og så er det bare at vente til der kommer nap.
Vi var lige væk i 10 minutter, og vi så dem ikke rigtigt. Vi tænkte, det var nok over det blitz der, men så nu har vi fået øje på i hvert fald lige en enkelt der igen, men der kan muligvis nok også være flere, vil jeg tro. I'm not looking for your consolation. Øj, der var en større en nedenunder. Holy shit. Der var en stor fisk nedenunder, den her jeg har på. Hey, I'm calling for you, reaching out to know if it's true. I'm falling for you, yearning for you, reaching out to hold you down, hold you down. Oj. Satan. Jeg får slet ikke sat kronen ordentligt på den her. Jeg vil også godt have en lidt bedre fisk her. Det er gode fisk, der ligger og jager herude. Det er der ingen tvivl om, fordi jeg har fået en der rigtig fin fisk. Mistet en, kastet efter jeg har sat den ud. Og nu har jeg en rigtig god fisk her. Det virker til, når man rammer dem i blitzet, så er det store fisk, der ligger og jager. Lige under båden. I'm calling for you, reaching out to know if it's true. I'm falling for you. Og så nu er vi nået til vejs ende i det her lille havbars eventyr, som vi har befundet os i de seneste par dage her med. Altså vi har nok regnet med, at vi måske havde fanget en enkelt eller to, men det skulle godt nok noget af det mest vanvittige fiskeri, jeg har oplevet. Med store fisk på spind inden for stenen af, hvor vi så senere tager ud med fluestangen, og vi er i dag ude med fluestangen her og fanger 2 rigtig store fisk og andre helt fine fisk, og det har været fuldstændig vanvittigt at opleve det der blitz med havbars og sådan noget. Det var helt tropisk til sidst, hvor vi bare lagde herude med solskin og med Rolly Polly og bare boom, så hugger den bare 4-5 minutters fight salmon. Det er fuldstændig sindssygt. Lidt på fornemmelsen, at spændestangen bliver lagt på hylden efter den her omgang. Er du sindssygt, mand? Det er fuldstændig vanvittigt på fluestangen.